engaged. Jeg skal tisse. Og planen nu det er, at vi har lige fået René med, og jeg skulle over og... Eller planen er, at jeg vil tage over og hente nøglen til min lejlighed der. Men jeg ikke kunne få fat på dem. Jeg ikke kunne få fat på viceværden. Eller ejendomsmesteren, som det hedder. Så nu prøver vi bare at tage det op. Og der står her sådan med stort rødt, husselleraftale, tid for afhentning, udrupstegn, udrupstegn, udrupstegn. Så må vi se, om det er noget, han har prøvet tit, at folk bare tropper op og regner med, at de kan få en nøgle. Men når jeg kan få fat på ham, så må jeg jo gøre det på den måde her. Så jeg ved ikke, om jeg får nøglen i dag. Må vi prøve at se. Jeg kunne få hentet nøglen, fordi på det stykke papir her, jeg har fået fra op fra det kontor, der står der, at der er kontortid fra mandag til torsdag fra 11 til 12. Og så tænker jeg, nå, så kan jeg jo først ringe derinde, når den er fra 11 til 12. Så ringer jeg derinde, der er der 11, og så siger den så, at, at der er telefontid fra 10 til 11. Så tænker jeg, nå, okay, det var da mærkeligt, at de her er. Ja. Nå, så tænker jeg, så kører vi derop og kigger så, og så kommer jeg derop, så på døren, står der kraftet med de åben fra 10 til 11. Så det her stykke papir, jeg har fået, det er fuldstændig ligegyldigt. Altså, de kunne godt opdatere deres papir. Nå, men det er fint nok. Nu har jeg skrevet en mail, og så må jeg jo hente. Jeg kan alligevel først flytte ind den første, så det er lidt ligegyldigt. Det var bare så, jeg havde nøglen nu her. Men nu må vi se, hvornår jeg får hentet den nøgle jo. Nu skal vi ud og flyve lidt med drone. Ude til, hvad var det, du sagde, det hed det der? Hesbjerg Slot. Hesbjerg Slot. Jeg skal ud og flyve derude og se det slot der. Super. Hvad hedder det her sted her? Hesbjerg. Hesbjerg? Hesbjerg. Og vi lige ved Hesbjerg. Det er åbenbart sådan en... Noget lidt ligesom Tyelejren og sådan noget. Det er meget grineren, men så ligger der åbenbart et slot lige her. Fuck, det ser nøje ud. Man går over, eller så vælter man det her. Oh shit. Helt færdig ud det sted her. Det griner der slot ligger lige ved siden af, fordi sådan for eksempel lige hernede der bor der nogle hippier lige ved siden af slottet. Jeg ved ikke om det er hippier, men alternative livsstilsmennesker. Har du nøje på? Ja. Det er hyggeligt. Jamen, der holder bare en mand ude fra slottet og dræber dig. Jeg er ude for at filme det, vi skulle, og nu kører vi lige ind til René, og så får vi lige lagt alle de filer over, jeg har filmet, eller som jeg har filmet på dronen, får vi lagt over på hans computer, så han har det. Og så ser vi lige, hvad vi gør derfra. Og nu er René lige smuttet ind med nøglen, det er hans forældres bil, vi lige lånte her nu. Så han smutter lige ind med nøglehands, og så vil jeg lige smutte ind i bæren. Når jeg lige har været inde ved bæren, så skal vi lige op til René, lige smide... alt materiale der i dronen, og så tror jeg, vi tager op på Odense Filmværksted bagefter. Det er lang tid siden, jeg har været deroppe. Lige se, om de overhovedet er åbent i dag. Det ved jeg ikke, det har de vel. Så har vi fået alle filerne overført. Det gik faktisk hurtigt nok. Nu skal vi lige ned på Mac'en. Så der er været på Mac'en. Jeg ved ikke, om jeg har sovs rundt om hovedet. Det må I undskylde, hvis jeg har. René, han er lige taget hjem. Jeg gider ikke til at gå op på værkstedet endnu her og hikke. Jeg vil lige op til Mathias og dem. Lige se, hvad de laver. Sig hej, og så skal jeg også nå hjem, inden det bliver for sent. Så skal jeg til at redigere videoerne, derfor bænder jeg mig igen. Undskyld, jeg lige hikker for meget. Vi ses lige lidt. We'll be right back.
det godt. Sådan giver man et ordentligt håndtryk, Futte. Hvordan gør Futte? Nå, det okay, der på den. Nej, okay, du prøver lige igen. Du skal lige sige klik, jo. Jamen, jeg aner ikke, du ved det der, jo. Jamen, det, du skal hårdt finde. Nå, den der. Ja, okay, kom så. Nu. Du er klar. Ja. Nej. Nej. Så, nu er jeg ved at være hjemme. Jeg skal lige hoppe ind og pølse, og så skal jeg lige redigere video. Så jeg ved ikke, jeg har lavet en opdatering, der, der lige er noget at snakke om. Nu skal jeg få ind og pisse og helvedes til. Så, jeg er lige blevet færdig med at redigere et for i dag, og nu vil jeg hoppe i seng. Jeg vil redigere vlog i morgen, og så vil jeg kigge på alt det der serie, der vi filmede for noget tid siden. Det skal jeg snart til at have kommet videre med. Jeg er gået lidt i stå med, så det skal jeg lige have kigget på også. Men jeg har fået redigeret video for i dag 2, og nu vil jeg hoppe i seng, når den ene den er renderet ud. Ja, det er det jeg vil. Så tak fordi I så med, og så ses vi i morgen til endnu en ny dag. Hej!